sund fornuft, og det har jeg beskæftiget mig med i et stykke tid, og det er noget, som kommer ind på, eller udspringer af, at jeg jo ikke er optaget af, kan man sige, religionskritik som sådan, altså på grund af religionen, men fordi at der er en filosofisk dagsorden, en filosofisk interesse bagved, og en samfundsmæssig interesse, og en etisk interesse. Og det er, når jeg oplever nogle samfundsmæssige trends, eller noget ideologisk, som begynder at sætte sig igennem på mange områder i en samfundsdebat, eller i den måde, vi tænker om os selv, eller den måde, de internationale samfund, for eksempel under Mohammed-krisen, reagerer på osv. Hvis jeg oplever sådan nogle ideologier sætte sig igennem på en måde, der er, kontraproduktiv i forhold til den interesse, den filosofiske og etiske interesse, jeg har, så er det, at jeg går ind med det her kritiske blik. Og det er så det blik, religionen i de her år er faldet under for mig. Jeg har ikke beskæftiget mig specielt meget med det tidligere, men det forekommer mig at være en yderst problematisk måde at tolke vores verden på, og en problematisk måde at indrette vores samfund på, hvis vi skal blive ved med at tage det, alvorligt, eller tage det, altså have den der respekt, som de taler så meget om. Jeg vil lige fortælle en lille bitte anekdote, eller jeg var inviteret til i Løvens Hule her i, ja, det har jo været nogle gange, men det var i sommer, hvor de har noget, der hedder det nede i Løgum Kloster, hvor de har noget præsteseminarium, og hvor de har forskellige ting, og der har de noget af Boringmøde. Det var oprindeligt på Boring Højskole på Fyn, og det er så blevet flyttet til Løgum Kloster de sidste, jeg ved ikke, 10 år. Og det er altså præster eller menighedsrådsmedlemmer og pensionerede præster, religions- eller kristendomslærere og andre interesserede, som tager på sådan en 4-5 dages højskoleophold. Og det vil sige, jeg havde det jo, og det havde de også, som om, at det var sådan mig og jer-agtigt. Ikke? Der var sådan den her, hvad nu? Og de havde skrevet et fint lille program, hvor jeg mit foredrag så også var præsenteret. Det havde jeg ikke selv skrevet, den der manchet. Men jeg var blevet bedt om at tale om det kæreste, jeg ved, eller noget den stil, altså hvad det er for nogle ting, jeg satte pris på, og hvad der... Altså, den startede der lille forskræb til mit indlæg, eller mit foredrag med. Ateister har også følelser. Men hvordan kan de egentlig have det? Agtigt. så var tonen sådan ligesom slået an, ikke? Så jeg startede med at skrive op, de havde en rigtig tavle. Så jeg startede med at skrive op på tavlen, Nera har også følelser. For at spørge dem, om de kunne se, hvad det var for en udgrænsningsfunktion, de var i gang med. Altså bare med overhovedet at problematisere mig som et menneske, der var lidt mærkeligt, og vi ved ikke helt, om hun har følelser som os andre, men det kunne jeg jo så komme og overbevise dem om. Og så kunne jeg se, jamen ateister, de kan godt være flinke, jeg selv set en. Agtigt, ikke? Og det var skægt, hvordan, at når den blev vippet lige den der over til en racisme-kontekst, altså en racistisk måde at diskutere på, som vi har taget afstand fra for mange år siden. Vi har så endnu ikke taget afstand helt fra den her religiøse måde at opfatte verden på, men vi har taget afstand fra racismen. Og da de begyndte at kunne se, at der var nogle af de samme mønstre, de samme tankebaner, som de sad og ved at reproducere, så lige pludselig så var salen lidt mere delt. Altså, så kunne man mærke, at der var nogen, der sad og faktisk holdt øje også under spørgerunden bagefter, hvor der var en del, der kom frem, men du er bare sådan lidt, pigesur over, at du ikke må være med i vores glade kristne fællesskab. Eller, det var der en, der sagde, ikke? Teologistuderende, sjovt nok. Det må være, fordi du føler dig ensom, eller det var sådan noget, ikke? Og der sad, kunne man så mærke, der byggede sig sådan næsten sådan lidt opposition op, ikke? Af at, jamen hør lige, det her, det er jo det, vi lige har hørt om udgrænsninger og om alt muligt, ikke?
Så det var faktisk utrolig interessant og inspirerende at være til den udvekslingstype. Men det er også, og det, altså det foredraget jo også her i dag skal handle om, det er sådan meget symptomatisk for, hvordan kortene er fordelt, når vi begynder at tale om følelser og fornuft. At den fordom eller den uudsagte forudsætning, som man taler på, og som alle, uanset om de er enige eller ej, begynder at tale med i, fordi det er sådan, vi taler. Ja, vi kender det også inden for i forbindelse med kvindeoprøret, at der var en masse måder at tale på, som afslørede, det var ikke måderne at tale på i sig selv, der var problematisk, men det var jo, at de var symptomer på, at vi stadigvæk så, det kender vittigheden om, at en far og en søn er ude for en trafikulykke, og de bliver kørt ind på skadestuen, og de er besvimet og alt muligt, og faren kommer, eller hvad hedder det, de bliver kørt ind i hver deres rum, og sønnen, han har det værste, han kommer først ind på operationsstuen, og så er det lægen, ser sønnen, så siger han, åh nej, min søn. Og så er det selvfølgelig en kvinde, ikke, også, der er lægen, men alle tror jo, at det er, alle bliver forvirret, fordi, og der kunne man jo forestille sig, at man havde en, altså her, da finanskrisen ramte sidste år, på den her tid, så begyndte alle debatudsendelserne i tv og radio, og der var også noget i aviserne, at problematisere det her forbrugersamfund, problematisere vores materialisme, om vi ikke var blevet for optaget af at rage til os, og vækst, og om ikke den her krise i virkeligheden var en form for advarsel om, at vi skulle søge ned til de sande værdier i livet. Og det er jo en måde at tematisere krisen på, men det sjove var, at når nogen sagde værdier, eller at vi ikke skulle være materialistisk optaget af at rage til os, så inviterede man præster ind i studiet. Altså, der var ikke nogen studieværter, som sagde, måske har vi brug for at få problematiseret vores forbrugersamfund og vores omgang med jordens ressourcer, så vi har inviteret en ateist til at komme op. Altså, og lægen kan ikke være en kvinde og så videre, ikke? Og nære har muligvis følelser. Og det var den, og der er de her, det bliver jo et analysemateriale på den, på det tidspunkt, hvor man begynder at se sådan nogle mønstre i måderne, vi taler på, fordi de peger på det uudsagte, det forudsætningsplan, vi ikke får tematiseret, og vi ikke får snakket om, hvor vi ikke får stillet spørgsmålstegn ved. Så kan vi have en fra en stor bank, og så kan vi have en eller anden præst, som er ude at fiske efter sjæle, ikke? Og så kan de så sidde og debattere i deadline, og det er meget forudsigeligt, kan man sige. Ikke? Og det er så mit fag, kan man sige, eller min interesse i det her, det er at komme ligesom ind under fænomenerne og se, hvad er det for nogle forudsætningsplaner, hvad er det for nogle præmisser, de fungerer på, og kan man pille ved dem? Det er jo ikke bare for at få dem ligesom udstillet, men også for at, altså det skal være en interesse i at gå ind og gøre det. Man kunne få alle mulige forudsætningsplaner frem i lyset, men det er jo, hvad kan man gøre med det? Hvorfor er det interessant at gøre det? Jeg vil gerne tage fat i finanskrisen igen, og den her måde, at fornuft og følelse, eller den materialistiske tænken i kroner og øre og status over for en religiøs følelse af de dybere ting i livet, eller meningen med det hele, eller sådan noget, fik sat på dagsordenen uden at problematisere det, altså den reproducerede et mønster.